Är du redo för att se? Nej. Nej, det är vad man måste ha. Det är det. Har vi ikke noget æble før, mand? Er vi nede ved 10 years år? En Lasse. Nej, der er en æble. Det sker to gange på munden. Hvad spiller I? Her kommer vi nej nu, ikke? Stop! Jeg tænkte at finde nogen. Hvad er Julie? Danse! Julie skal danse! Du har i hvert fald ingen sut på længere. Danse, Julie! Nej, hun er jo træt. Hun er jo træt. Det er ham der Filion Gong Gong til Jesper, han er også ved en bedre røv. Åh, nu er der lidt større. Åh, helt oppe i lovet. Bop, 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 bop. Det er med. Prøv at se. Jeg gør det sådan, Lars. Jesper, prøv at se. Prøv at se, jeg kan kigge til se. Mere! Jeg kan ikke kigge til se. Ja. Nu er det lavet løsen. Ja. Lasse! Lasse! Prøv at se. Prøv at se. Det er derinde. Hvem er det? Hvem er det? Hvem er det? Er det dig? Ja. Ja, det er Julie. Ja. Nå. Nå. Stå foran hende.
Det er som vandet, ja, men den der er god. Den der er jo kø op. Nå, ja. Prøv at tænke sådan ind i busker, det kommer du kun ind og ringe i sådan, der er 5 grader tid, og det er... Nej, det tiltager mig godt nok ikke. Du vil være jo gerne. Prøv at tænke alle dem dernede, hvor man er pæst i det. Ja, det er jo noget. Ole, du skal jo boble. Så er han negativ. Du får en morgen. Og sige, der møde, de står her i køkken. Der er der vel, der er helt. Ja, den er der jo. Noveller. Nu! Hvor er Monika der, men? Ja, det har jeg jo. Jamen, den er magre hund. Kom i Monkey Tonky. Hej Monika. Hej. Hej, hej Jesper. Og det er næste mulig at komme. Jeg tror, de kommer ud lige her under her nu. Hvad er det? Ja. Hvad laver og leger de? Det laver en leger en ting, tror jeg. Nu tror jeg, de kommer ud lige her. De er jo i hvert fald op lige. Det er det med det. Der kom Monika. Jeg skal lade bare lege. Ja, jeg skal lade hænge lege. Hey, prøv at hjælpe til lige her, ikke også? Det er jo fræk, jo. Vores piger er dem henne. Må se. Filmer det. Det var bare, det var bare filmet selv, så. Ja. Hun er
Nå, vi sætter os ud. Så kan I lade fange lidt. Nu! Hvad? Tryk tag! Lars, nu står jeg fandme op klokken lurt. Julie! Nu er det lige ind og siger, at jeg har været ski hen på mig. Du. Hvem vinder? Mig. Ja, men jeg fik jeg for den anden plads. Åh, det var flot. Hvad så to tøser? Hygge. Nej, filmer du? Nå. Du må ikke filme. Nej, jeg filmer det. Hey Julie. Prøv at se, Julie. Julie, prøv at se. Det er i Hvem er det? Hvem er det? Det er sådan, den ikke kom. Hvem er det? Det er sådan, den ikke kom. Hvem er det? Billede. Hvad? Hvem er det? Hvad? Hvad er det her for? Kom, Julie. Åh, det er helt vildt med den her, hva? Hvem er det der derinde? Hvem er det? Er Julie? Julie, kan du sige hej hej? Hej hej! Nej. Jeg må snart se dig. Så kan også lige tage mor alene. Nej. Nej. Hej, Julie. Kom her på en tørre røv. Hej, Julie. Jeg skal lige have en lidt opstrammer. Skål, Hans. Skål. Er du lidt om den løs? Nej, det gør jeg sgu på den her gang. Nej. Skal du stå der? Nej, ja, du skal lige... Hey, Støs. Slapper dig.
op, så der Sjern! Monika? Monika? Få lavet en hovedspring! Hovedspring! Ja, det var rigtig flot! Hej Lasse! Lasse! Er I gode til? Skal lige med rutsjebanen. Han stener. Han er filmskræk. Hvor er... Nej, lige der jo. Lena og Monika. Ja. Kom nu! Hør op, Røv! Hva? En vaffel igen? Du er en røvholder! Man må ikke sige det her! Må man lade det? Jo! Oh. Ja, det må man lade! Hva? Det er fjernsyn!
dag, Julie. Frækker han med det. Ej, jeg er på kamera. For stemmer det. Ja. Vi skal hen. Banditterne. Han er med og Sofia. Kom med Niels Jørgen, kom han af. Hvad er det? Der kommer Niels Jørgen og Jesper. Han går ned og lige filme, når I kommer ned. Nu er han med det. Det lød, der er med. Der kommer Jesper. Ja.
Så skal jeg op og spraller. Da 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 da
Hvad så? Sanders, gå og prøv også. Så er det en kolbet, Monika. Kolder bedre i færdighed. Nå. Er det godt, Jesper? Bare hop da. Hop og dobbe og dobbe. Kom så, Jesper. Og tweet. Yeah. Hold kæft, det er lidt sur i uge. Og så Jesper, ordentligt ind, Lossa. Og så Sofia, forland til baglæns. Du tør nok af, Sofia! Du tør af! Jo, det kan man da! Knær ind under dig, så vend tilbage, når du lige så der. Kom så, Jesper! Ordentlig gas! Hallo Sofia. Du skal vente der. Du, ja. Prøv lige at springe ordene igennem. Det er der, du springer ordene igennem. Ja. Så, hold da Jesper, du giver en gas. Nej, man gør... Hold op! Jeg kan ikke helt være med, hvad jeg kan mig. Kom nu, Monika, træk noget igennem. Hvad skal vi bare have? Yeah.
Kom så, Sofia. Lav noget. Lige slukke ud og bare lande tilbage. Hun gør. Og så Monika, du står hænge der. Det er godt. Så, nu får du nok kalaput. Nå. Så vi er lige igen med. Yeah. Ej Jesper, du kan næste også. Du skal krølle knæer sammen. Og så vil jeg vente tilbage. Ind med knæer. Ja, ej.